Så blev det 4. advent i BOTF adventskalenderen, og vi skal til at trække lod om BO spillekort, en Hall Audio Wi-Fi streamer. Skal vi tage noget julepynt også? Vi finder noget julepynt til hvad der lige passer til vinderen. Hvis jeg har noget, der passer til vinderen, det må vi finde ud af. Men Hall Audio Wi-Fi streamer, Bang & Olufsen spillekort, noget julepynt. Lad os gøre det. Tak til alle jer, der har deltaget i adventskalenderen i år. Det er jo så fedt, at I vil være med på det her. Og den her lille rejse, der nu er i det. Der er rigtig mange af jer, der har gjort meget ud af jeres billede, og det sætter jeg stor pris på. Dem, som jeg synes er fedest personligt, de ender op inde på min Instagram-profil, snabel-a Baron Meyer, hvor I kan se de billeder, som jeg synes, der er fedest ud af alle dem, der er blevet sendt, og der er blevet sendt rigtig mange. For at inden vi skal trække lod om vinderen i den her 4. advent, synes jeg lige, vi skal kigge billederne igennem fra sidste uge. Sidste søndag var det julemanden, der sad og kiggede sin BO-bog igennem, og han var faldet over en BO-gram 4000, som han sad og læste op på. Skal vi se, hvad der ramte mandagen? Mandagen, en lille nissepige, der sidder... Jeg tror faktisk, at rundt omkring så sad vi og snakkede om det var indoktrinering i forhold til en sekt, vi havde gang i, at nu skulle børnene bare lære, hvad Bang & Olufsen var. Det kom der meget sjov ud af. Super flot billede. To børn, der ligger med hver deres Beoplay headsets, og jeg tror, de sidder og læser i noget juleavis af en art, eller også ligger de bare og lytter til musik og hygger sig, hvem ved. Så kom julemanden på med hans special edition af en Beo Remote One. Den er special, for den har jo Netflix-knappen og en Amazon-knap. En Beoplay A1 med en nissehue på. Faktisk synes jeg, at det her billede er mega fedt. Jeg ved ikke hvorfor. Det er hele kompositionen af det. Jeg synes, det er et virkelig fedt billede. Juletræ med genskær i vinduet og en Beoplay A9, også kaldet træhuset, står til højre med en masse pakker under juletræet. Fedt billede. Så kommer vi ind i jagtstuen, og det, der bekymrer mig lidt, det er, hvad er det, der hænger nede for enden over The Fireplace? Er det Vixen? Jeg ved ikke, hvem det er. Men det kan godt være, at julemanden han ikke har alle hans rensdyr på vej, når han skal ud og give gaver i år. Men hvem ved? Der ligger en Beosound Level på bordet. Fed idé. Billedet fra i dag, den 19. december. Vi er kommet helt ind i juletræet, og der bliver taget et billede ud fra juletræet af. Og det var jo også en del af reglen i den her uge her til 4. advent. Reglen var, at der skulle være taget et billede af et BO-produkt og et juletræ. Det her billede her, det er faktisk fra den her konkurrence for den 4. advent. Og ja, der er en BO-lab 5, der er sågar to. Og hvis man kigger godt efter, så tror jeg faktisk, at der er en Beosound 9000, og jeg kan ikke se, om det er et par Beolab 8000 i baggrunden. Der må I lige hjælpe mig. Skriv i kommentarfeltet. Er det Beolab 8000, der står i baggrunden? Godt ser det i hvert fald ud. Vi skal have trukket lod om, hvem der skal vinde 4. adventskonkurrencen. Og så skal vi have fundet ud af, hvordan vi trækker vinderen af Instagram julekalenderen bagefter, fordi at jeg lige pludselig fandt ud af, at vi skal da have en konkurrence mere. Og det finder vi ud af. Jeg trækker nok ikke lige den 24. december, men lidt efter trækker jeg den. Det kan godt være lige at gå et par dage. Jeg skal også på juleferie og være sammen med familien, ligesom I alle sammen sikkert skal. Så jeg gør det så hurtigt, jeg kan derefter. Men nu tænker jeg, at vi trækker lod. Og så ser vi, om der er et juletræ, og om der er et BO-produkt. Det er jo kravet, og hvis ikke der er det, så trækker vi en ny vinder, men det må vi se. Så jeg tænker, at vi bare starter julet. Bup! Og vinderen blev Bo Lundsgaard. Bo, kæmpestort tillykke med det.
Vi skal have fundet dit billede for at se, om der er et juletræ, og om der er et BO-produkt, og billedet det kommer her. Et stykke BO Vision Contour. Kigger på BOTF-kanalen, og der står et juletræ over i siden. Helt ærligt, så er det ikke det kønste juletræ, jeg nogensinde har set, men det er et juletræ, og der er lys i, og det har julekugler og flettede julehjerter, så et juletræ, det er det. Og tillykke med det, Bo. Nu kan jeg se, du har et BioVision Contour. Jeg har ikke noget julepynt med BioVision Contour. Så det, jeg gør, det er, jeg skriver lige til dig i en mail omkring, om du har andre produkter. Ellers så har jeg et BO julehjerte, som kan komme op og pynte. Det er i hvert fald pynt på træet. Så sender jeg det med til dig. Så, så må vi se, om det gør godt. Men så fandt vi vinderen. Jeg håber, du kan bruge den her Hall Audio Wi-Fi streamer. Den er mega fed, hvis det er, du vil have et par ældre højtalere sat til. Og det kunne være, at du ville det. Og så til sidst vil jeg bare gerne takke jer alle sammen, fordi I har deltaget i julekonkurrencen, eller ikke adventskonkurrencen her på YouTube-kanalen. Det er jeg rigtig glad for. Det er dejligt med så mange mennesker, der støtter op om projektet. Husk at følge med ind på Instagram-profilen Baron Vejrup, og der kan I se de billeder, som jeg har valgt. Og det kan være, at dit billede bliver valgt og bliver lagt op på profilen. Og så efter jul, så trækker vi lod om den store præmie. Og skal I se, hvad der blandt andet er i den præmie? Jeg var lige nødt til at kravle under bordet. Vi sender selvfølgelig en... Der trækker vi lod om en oplukker. Vi tager der også lige lidt BO kuffertmærker. Og så har jeg fået tilsendt sådan en her, Reborn fra Workshop 66, en Aya Headphone Stands, som, prøv lige at tjekke den her æske her, den er mega fed. Jeg ved, at Aya'en, der har Workshop 66, han bruger utrolig mange penge på emballagen i håb om, at folk de vil genbruge emballagen bagefter. Men det, der er i den her kasse her, det er, at der er en metal stand, hvor det er, at man sætter ejerholderen på. Og så følger der selvfølgelig også en skrue med. Og så finder vi lige et par headsets. Og så kan der hænge et par headsets her. Det er meget fedt, ikke? Bum, så kan den stå på hylden. I egetræ. Og den dufter også godt. Og der følger selvfølgelig en lille headphone base, og der står alt muligt, hvor at, der er skrevet, hvornår den er lavet, og underskrift, og quality control by, og det kunne være, at BO kunne lære noget af det. Ingen nævnt, ingen glemt. Jeg pakker den her tilbage ned rigtig pænt her, og lægger den tilbage. Og så er det en del af vinderpræmien på Instagram-profilen. Og jeg kan sikkert finde nogle flere ting, som jeg lige... Jeg går i gemmeren, og så kigger jeg lige, om jeg kan finde nogle flere ting, vi skal trække lod om. Det kunne være fedt. Sådan så det bliver en lidt større gave til sidst. Det var alt, hvad jeg havde herfra i dag. Husk at gå ned og subscribe på kanalen, og giv gerne den her video en tommel op. Det gør, at YouTube-algoritmen den bliver messet lidt op, og det gør, at kanalen kommer flere steder hen, og det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Fordi det hjælper mig til det fremtidige arbejde, jeg skal lave her på kanalen. Så indtil vi ses igen. Det kan være, der kommer en video mellem inden jul, det skal jeg ikke kunne sige, hvem ved. Men ellers så glædelig jul. Lad os lige julemusik og noget sne. Indtil vi ses igen, kan I have en rigtig, rigtig glædelig jul og glædelig 4. søndag i advent. Jeg skal have gløgg i dag sammen med nogle venner, og som kommer på besøg. Og jeg glæder mig. Og glædelig jul. Vi ses derude. Hej.